Kom nu, gutter. Kom nu. Lad os komme glade i seng, gutter. Let's go. Bare spil baglen i klar. Jeg er næsten lige vundet. Vil du smoke? Jeg løber ind til lidt. De flasher. Ude midt. Et død. Der er flere. Hack. En med ud. Død. Jeg Jeg er væk. Ja, du skal sølte. En flash. Jeg har vinduet. Den er høj. Er den der høj, eller hvad? Ja. Donor, donor, begge to. Ja, bare giv mig lyd på. En bare jeg, men. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke. Helt ud af. Kom. Hvordan er den Smukke blandt. Bag mig. I smukker til planter. Ikke på den. Ikke på den. Ja, vigtigt, gutter, mand. Sygt det der ding også. Gennem det ikke sev! Ja, det bliver late. Bare til venstre her. Sanders. Jeg er nede i der. De har mullet høj. Kan B hurtigt? Nej, B-pop. Stå. Det er B-pop. Low. Alle på rampe hurtigt, ja. Kom med Ja, rampe. der er en der kun 2B. En til. Ja, vi hurtigt ryk. Sidste Vi rampe. hurtigt ryk. Ja, vi hurtigt ryk. Begge. Jeg kan på først der. Bare rose lidt. Vil du først? Jeg har cave, gutter. Nej, low, mand. Jeg ved ikke, der er høj mullet. Det kan jeg ikke være. Lukker cave. Der er ikke noget rampen. Bare tag Jeg har main. Flash Ligger noget nu. Flash lige. Flash Eller op bruge sin flash. Det er rampe der. Bang. Holder vinduet. Han er Smukke donut, Amber. Mullet dybt vindue. Ja, de selv må lidt top rampe. Ja, vi chiller bare. Hold lidt på nets. Hold lige vinduet med dig lidt. Ja, vindue. Det var der nu. Der er stille. Hvad er det klart, de samler? Jeg har bare lavet stedet mix dag. Solo splitter der. Jeg kan hoppe forbi vinduet der. Jeg ved ikke. Også. Ja, jeg smukker. Flash city. Fuck er du der? Jeg kommer med. Lad os bare læse Så tempel. Ja, vi løber ind. Main død. Bare løber ind. 2 main. En til Og den er CT. Jeg er med dig, Amber. Du er CT sidste år. Han er main. Halv P. Han er låst. Stå. Jeg har låst bag. Pas på pengene her, gutter, ikke? Giv mig lyd. Han er venstre her. Skygge. Ja! Tror bare ikke, Sygt. Sygt fæv. Sygt på A, det der, mand. Der er mig! Ja, der er specielt sound. Der er shot down. Den der, drenge. Jeg breaker den her, Krav. Hvad siger Der er han? styr på en. Ned dørene. Han er alene, tror jeg. Ja, han er alene for Så laver der lidt B clear. Jeg trækker. Rolig, gutter, rolig. Breaker. Ikke hjem. To mand. De Gå med på diamant B, Fæv. Gå med på diamant B. Jeg går Jeg ind. gør det. Der er god tid ind til diamant her. Jeg har lige smukket der. Lige snart de smider noget, så synger jeg bare. Sand Kom. Alene. Ja, vær klar endnu. Sand midt. Ud med 3. Jeg tager midt. Donut. Jeg er med i vinduet, Fæv. Det har jeg med. En med Har I med en? Gå B. Ja. Jeg trækker. Bare spil retake Sikker sammen, på, der gutter. ikke er nogen 4 mod 2. Jeg kan tage vinduet fra jer. Du går der ind. Jeg tror det ikke. Jeg holder den. Jeg er klar til at svinge langt på 23. Ja. 3, 2, 1. Og falder igen. Okay, Jeg flasher, så kan vi det igen. Jeg flasher svinger igen. Side. Sving sammen med det. Hold da kaos. Jeg kommer med langt. Side. Jeg kommer med. Bare løb. Ja. Ping I pong. 2. Jeg har ikke nogen bønder. Ja, tak, drenge. Kom nu. VP, godt spillet også. Nice call, det der Krav. Hvad så med heavy? Sprayer her, Krav. Bad cave-en. Slukker Luk du? rampe, luk rampe. Jeg slår Luk rampe, en død. B-pop. En til. To mere, en low. To mere oppe. En mere. En til. Rampe. Spil dig selv, Krav. Krokker i liv, gutter. Giv mig lyd. Jeg har en Reach også, gutter. Det er Sam. Jeg synes, der var copy. Gå ned trade. Ja, lad mig gå først. Blim. Nice! Sygt, Krav. Hold kæft, Fucking mand. du var derinde over, det var efter, bro. Det er så nice. Der sker, mand. Og så bare for tager 2 der skop. Jeg fucker lidt op. De har dårlige penge her. De har kun 3400 her. Hvad er det klar på en af de der sættestats? Jeg ser ingenting om den. Amen nu. 3 mand. To løber. Bagpop. Jeg holder med Hvad dig. så CT her? Jeg kommer hurtigt. Ude, død. Ude. En med ud. Jeg kommer med To. CT chamber. Vi kan godt kaos. En mere i hvert fald. Bare spam plant. Flash over CC. Jeg vil gang. Ja, jeg kaster. To ude i hvert fald. En med side. En på sidet. Jeg står i CC. Jeg holder lige. Ja, lykker. Kan midt lykke. Jeg kommer med rundt CT. Jeg fader CT her. Please hold vinduet. Vær klar vinduet. Jeg holder vinduet for dig. Nu ligger lige foran dig, Krav. Du står tæt for mig og sving for mig her, okay? Det står nice nu. Ja, det er nice der. Vær klar til at vente om på det, hvis en på dør. Ja. Nice! Nice, VP. Godt. Prøv så hvor gode I er. Jeg kalder den Flash. Altså her. Det er dobbelt mod smidt. Ned. Jeg bare sgu. Jeg kan booste os der sgu. Jeg laver tage sport. Hold rammer du, Krav. Ja, bare kom med B, gutter. Send 200 game ind. Ja, mig og Amber tager KF her. Han jump for dig på lang. Vi har kun smuk på dig, Krav. Ja. Vi skal bare bede sammen stille og roligt. Så var du til listen her, Amber. Jeg var ikke Du er selv. Skop, kan du ikke søge frem, KF? Jo.
Det er bange for åben her dog, jeg har ikke set over nogen Han er steder. stoppet med at jumpspot. Jeg tror ikke, der er nogen herinde. Og Eivind er Opsøg lang. cave, og hvis du får lov at tage vikkel, så hold jeg bag side. Han jumpspotter lang igen der. Hvis jeg har brugt Jeg har lidt den nu, har smuk den nu. krav. Hold jer Rigtig nu. lige. Spam mig jeg lidt. smuk- Du skal smukke langt, når der er krav. Og Ja, så lister jeg vi er op. klar. Hvor var Du jeg presser egentlig? videre frem, så videre frem, skop. Ja, du Smukker skal langt se næste. Næste ansigt. Jeg kan flash over cave engang. Vi Har smukker korten ramme nu, for har langt. korten nu. Kort Ja, af. Kort op. Han er selv et kort, vent på mig. Flash Stod over kort side. over. Flash over cave. Udgang lang, igennem lang. Kan sætte nu. Han er bag den nu, toren. Skal være nuben næsten. Fuck, kom før. Ja, jeg clear nu. Eller en kort. Nuben død. Første som kort, første En kort. lang, en kort. En kort. Rolig. Jeg planter. Pas på ryg lidt, gutter her, Hvem ikke? har været nu? Død lang. Tilbage han, hvis tilbage han. Ja, kom En allerede. kort. En så lang. Nice, Kort fem. lang. Det er der, han er kort. Kort Oh sidste. my god. Bare lad mig spille. Jeg tager Okay, fem. Bro, hvad sker der? Er der helt varmt eller hvad, G? Hvor er du henne? Hey, fuck, hello. Jeg tror ikke, de spiller for midt. Der er kun to ben dog. Brænder. Han er lige nede for side af. Han spiller ninja. Jeg Spil spammer ninja. sgu. Fem har midten. Kan vi lige Ja, Eller men- send os. tripleboost? Lav tripleboost. Flæk ham donut 5. Lav tripleboost. Lang ind nu. Jeg kan ikke det der boost, jeg kan ikke Jeg går det ned der også her. Donut død. Sygt, hold dig lige. Kom. Vi laver Der er triple. tre ben, der er tre ben. Kom. Kom af, Fed. Ja. Bare løb donut sammen. Han har ikke AV eller noget der. Der er to donut her. Jeg smukker CT. Han kan godt lige spille ind i main, husk det, gutter. Tag med en, Kom så med kan mig. skopspil derfra Hold med. på mig. Ja, jeg tager med en. Jeg planter bare her. En CT. Må jeg side. Der tager Du er vi ind nu. for... Ja. Død med en. Nej, Præcis. det er der. 4 mod 3. Nice. 4 mod 3. Tempel. Tempel. Kan du holde Jeg kommer hen til dig, Imper. Jeg prøver at hjælpe. Jeg er hen ved dig. En CT. En mere, død. Sidste Nej, CT. sidste. Ah, hvor er du syg, Ja, Jan, bare. jeg har smoket noget. Fuck, Ikke throw. man. Kom og pick mig. Han er low, jeg har Nej. Jeg spiller tid, Amber. Jeg spiller tid. Det er fint. CT, what the fuck. Nice. Jeg er så fucking god til det Du spil er her. så sygt varmt, low. det holy shit. Rigtig vigtigt. Rigtig god CT side også. Rigtig. Vi kører, gutter. Tak, boys. Let's go. Lad os peak høj. Der er ikke noget. Jeg er oppe her. Der er ikke noget B. Peak højt høj. Center. Kom med dig, Fæv. Jeg går af. Jeg er også gået rundt. Tæt. Kom. Du må lige høj. Jeg går rundt. Gå under Det kan sæk være, Gå under det var sæk ikke Lad os Ja. komme rundt baglinjen og sæk hurtigt. Kom, Smukker kom, kort. Hvor går lang? Fuld exe. Kommer langer. Ja. Cave. Jeg er dænget. Bare spam. Jeg er hurtigt rykket til spawn her. Ind og rampe. Inside. Jeg er ikke No fedt. side. Jeg er ikke fedt. Hold af live. Vær klar til kaos i smuksen her. Jeg kommer hurtigt Ja, bag rampe. Fedt De har en molly nok. Lander nu. Du bag om en. Rampe. Donnet havde det. Kom med langt. Jeg er med lang. Jeg går kort. Fedt med mig. Ja. Inside. En default. Rampe, ude cave. Han er lige side. Kom. Skyd Fedt side. rampe. Jeg ser rampe og høj. Holder Jeg rampe. tager den der. Rampe. Jeg sætter mig på Klar den. cave. Hold da. Cave. Kom Skyd tilbage. ham. Tag den, Fæv. Tag den. Ja. Ej, ikke Lad ham. ham komme ud. Peek på min. Det. Nice! Krav, det der. Vigtig krav. Kom nu. Sindssygt, gutter. Nice ting også. VPR. Der er flere VPR nær. Kom hurtigt. Tak. Ud. En død. Nej, Det du er er mig. mig. Det er mig. En høj. En B. Død høj. I er bange for B. Ja, hvad Der er 2 Jeg B. går i 2 B. Jeg pusher albuen. En B rampe. Søger duellen. Jeg må bede nu. Jeg er lige Nej, med jeg nu. ser på det. Kom, Helt op B. Ja, du vil bede. Lyd. Giv mig lyd. Helt upside. Helt op. Fed. Ja. Jeg er klar langt. Begge. Jeg tror det er begge. Hold mig, Hvem det er er? krav. Kan du gå til højkrav? Jeg har første lang. Ja. Jeg smukker af nu. Jeg lister rampen nu, gutter. Jeg bærer ham. Jeg er målet side. Jeg holder bare mig selv. Jeg løber lang. Stepper lang. Han er... Lang en. Halv på en. Please vent på mig nu. Nice. Det er Bombe. Bombe. Ja, man Kort ser sidste. det. Kort sidste. Pakker lang, gutter. Lad Pakker lang. mig. Men du, Se til nu. jeg er her. Bare tøt mig. Jeg løber sgu bare. Jeg ændrer kært 2 Eller højst her, Amber. Mange sejt. Hopper højt. Højst. Jeg løber tæt og svinger her. Bare løb venstre. Det er venstre, de får der. Kom. Ja, man. I skal bare skyde ham. Jeg var lige. Begge Jeg stepper. hørte jer begge step. Big box. Han er low. Nice. Ja, Kom nu. Sindssygt det der. Ja, det er Jeg vi tror, flækker der ham er så. Vi fucking flækker ham, hvis han hopper langt. Er klar? Venter lige på Amber. Jeg er klar nu. 3, Det var nu. 2, 1. Go. Hold jer der. Lang. Tikler, lang. Tikler. Der er igen her. Kort Kort også. også. Lang svinger. Død. Kort dybt eller lang. Jeg er smukket CT. Baglinje, kan du komme med mig? Vi er langt, eller hvad? Cave clear. Cave clear. Planter. Baglinje. Lang ind. Gå med Fæv her. Død. Ja, jeg løber igennem kort også. 5 mod 2. Jeg har cave. Hvem har røven? Jeg ser mig CT. Jeg løber ikke CT løber til. Jeg vil gerne have Views igen. Jeg køber sgu Mac 10. Jeg vil gerne have Mac 10 og flæk ham cave, og så laver vi cave-runden igen. Det går insta. Failer den, failer. Ja. Holy shit. Okay. Ned med det. Ruller på side her. 2 midt. Lang en. Flash er To bag. midt. Der er 2 midt. Jeg er med dig, skår. Der er dyb kort. Og frem. Ruller baglinje. Etteren og toeren. Backside. Er
Vi smukkede dæng. Hold da liv, dæng. Jeg lægger ud igen. Jeg er tilbage. Jeg er Løb tilbage. Jeg er af, tilbage. løb højt tag, ben af. Okay. Jeg bliver safe og faker. En, der kan lægge CT smukt. Så det var Stadodo. Ja, jeg lægger Jeg har den. ikke. Jeg lægger den. Bare våben på. Bag os under bøn, under bøn. Det er A-spiller. Jeg har B. Kan du komme tilbage? Ja, Big tak. clear, big clear. Nej, begge vindue. Sidste vindue, ind mod Han en. løber Gå frem, løber frem. Han tror du af, han tror du af. Ja, Kom nu! Ja, Hvor er du det der. fucking varm! Der skal den Jeg er med. Stop den lidt og lane igen. Lægger Ja, start set. Jeg er med. Gør lad Stadodo. Ja, Kom jeg med skal nu. lade donut. En donut. Kigger den ikke. Vindue også. Kigger donut her. Jeg holder donut. Okay. List til donut. Bedre vindue. Vi låser donut Det er her. nut, det er nut. Jeg flasher A-spiller, her. ja. Jeg tager overpasser, jeg tager Flash, overpasser. flash, flash. Donut-vinklen. Flasher dyb. Jeg Han bliver står høj. der, Amber. Okay, Kom okay. med. Igennem, Jeg jeg er lister med. igennem. Er der? Han står der bare. Donut. Jeg tror det er to. Jeg bliver nødt til at blive høj, gutter. Stod du under Ind bøn? med, Ind med. Reset. Jeg Ruller står den så her. høj, gutter. Ja, jeg er ude af, du. Jeg er ikke. Jeg bliver her. Det- CT med, CT donut, CT CT donut. CT og donut. Du læner nu, Fav. Ja, det er fint. Bare løs på et ding. Hold B. Brand B, Hold B. Han har CT ding, han hører dig. Bare gør det alligevel. Jeg kommer sgu høj. Jeg kommer med tilbage. Donut død. Sidste CT. CT. Overspiller. Ja, Jeg går med høj. Han har en tror jeg, ding. Rolig. Ud, øj. Ja, Nej, tak! nice, Kom nu. Jeg har, Jeg jeg har. siger, vi er sindssygt skrub i Bobby. Sindssygt dæk, sindssygt krav. Sygt, boys. Nej, du skal bare flame. Jeg kan bruge den her. Lang AV lang. Og Ja, Okay, vi er nødt til at abort. Jeg er med. Jeg mollier bag En side. donut. Han er bag Ja, der side, er han ikke er noget, der er presset. ikke kortagtigt. Han er fucking donut. presset bag side, gutter. Jeg går ind og skyder ham. Jeg er inde bag kassen i cave. Jeg smukker lang. Vi skal bare køre B sammen. Reset. Vi skal reset. Hey, flash over side. Hvad En flash? donut. Kom tæt, ramme krav, flash over mig. Jeg er Ja. smutter af her. Ja, Kom helt tæt. De spiller kort og langt. Er I klar? Flash, jeg flækker kort. ja. Flasher der. Lav op kort. Bang. Op kort, ikke kort. Kort. Ud kort. Et til dinget backline. Jeg planter. Smukker der. Jeg resmokker lang. Kom kort. Jeg er simpelthen Jeg resmokker. Der er en overblank. Rolig, falde. Jeg har cave, gutter. Jeg har cave. Jeg har ramt før. Jeg prøver at gå med cave, når der er før. Få boostet skop eller en af Amber. Ja, jeg prøver at gå med cave her. I må boost. Fint. Skal vi gå. Fav, du skal gemme dit hjul. Kom ud. 2 lang nu. Ikke nogen for højt, de kommer alle tre fra baglinje. Du har smuldret Okay. højt. Overblank der. Jeg har en fedt. molo her. Jeg har molo til Fullback. side. Kan du Ruller bare her. flække den, Fav? Du holder, jeg spammer. I skal spambomben. Jeg smukker Op, på op, den. op, op. Tæt for. Vi er på den, vi er på den, Kaos. Ud. Lidt for sejt. Han er ikke på den. Er han på den? Nej, ikke på den. Så har vi vundet. På den nu. Død. Nice, gutter! Kom nu! Sæt gutter!